Maria, hold nu op. Vi har talt om det her. Vi synes, det er en fantastisk idé. Jamen, det kan virkelig godt være, at du har 20 års jubilæum. Altså, helt ærligt, det er rigtig flot. Det er slet ikke tak. Men det her, det er simpelthen for åndssvagt. Maria, de vil elske dig. Kan I ikke hjælpe mig? Det er ikke klart. Jo.